Legetøj er ren magi. Det er med nogle af de tidligste minder, vi har. Men det er ikke legetøj i sig selv, det er den følelse, der ligger bag. Det er de små øjeblikke af magi, der opstår, når barnet går rundt i butikken med sin familie eller venner. Her bliver der skabt minder, som vil være der hele livet igennem. Jeg har hørt folk fra hele verden fortælle, hvordan de som 5, 6, 7-årige børn kom til New York og kan huske, at de så Frihedsgudinden. Måske besøgte de Saks på Fifth Avenue, og så gik de i FAO Schwarz. FAO Schwarz var ofte højdepunktet på hele turen, og det minde, der var dem allerkærest. FAO Schwarz har altid ligget i top 5 af turistattraktioner. Det er en amerikansk tradition, det er en New York-tradition, det er en verdensomspændende tradition. Og jeg ved, at den har haft en kæmpe betydning for så mange forskellige slags mennesker. Og i dag er der brug for steder som FAO Schwarz mere end nogensinde før. Folk leder efter gode oplevelser. De leder efter et sted, hvor de kan tage deres familie med og have det sjovt og hygge sig. Så lige nu er det perfekte tidspunkt at være tilbage. Return to Wonder, tilbage til magien, er vores nye slogan, der rent faktisk blot beskriver alle minderne og de fantastiske oplevelser. Alt det er igen tilbage i New York. Tilbage til magien er et forsøg på at fange gnisten i FAO Schwarz øjne dengang i 1862. FAO Schwarz fremtid ligger i at indfange det bedste fra fortiden. Vores nuværende beliggenhed er i Rockefeller Center i hjertet af New York, og der findes nok ikke nogen bedre beliggenhed. Juletræet, skøjtebanen, alle disse vidunderlige minder giver det perfekte samspil.